Når man skal finde en fart ud fra en given distance og en given tid, så skal man først omregne tiden fra den blandede enhed af minutter, sekunder og timer til en mere enkel enhed. Det kunne fx være bare timer. Når man gør det, skal man først tage antallet af timer og lægge det til resultatet. Derefter tager man antallet af minutter delt på 60, fordi der går 60 minutter på en time. Til sidst tager man antallet af sekunder. Det deler man med 60 to gange, fordi der går 60 sekunder på et minut, og der går 60 minutter på en time. Som et praktisk eksempel kunne vi tage Frederik A's løbetid. Han løb distancen på 6,72 km på 38 minutter og 50 sekunder. Det første vi ville gøre, det var at tage tiden i minutter og dele den med 60. Dertil lægger vi tiden i sekunder delt med 60 to gange. Det giver en samlet tid på 0,65 timer. Sidst tager vi distancen på 6,72 km og deler den med tiden i timer, og det resulterer i en endelig fart på 10,4 km i timen. I cykling klarede den på 47 minutter 44 sekunder, 48 minutter 19 sekunder, 1 time lige ud, og til sidst 1 time 8 minutter og 32 sekunder. Deres gennemsnit var 19,7 km i timen, 19,4 km i timen, 15,7 km i timen og 13,7 km i timen. Deres allesammens gennemsnit var 17 km i timen. Hurtigst igennem prøvedistancen var Alexander med en tid på 6 minutter og 41 sekunder. Det giver ham en gennemsnitsfart på 2,2 km i timen. Malene lå derefter med en tid på 7 minutter og 17 sekunder og en gennemsnitsfart på 2 km i timen. Nicolai M lå kun 2 sekunder efter Malene og havde en gennemsnitsfart på også 2 km i timen. Maja og Caroline J brugte 9 minutter på at gennemføre prøvedistancen. Det giver dem en gennemsnitsfart på 1,7 km i timen. Samlet for gruppen var gennemsnitsfarten 1,9 km i timen. I gummistøvlekast kastede de henholdsvis 15,75 meter, 13 meter, 12,85 meter, 11,75 meter, 11 meter og 10,1 meter. Det giver et gennemsnit på 12,4 meter. I løb klarede de den på henholdsvis 38 minutter 50 sekunder, 39 minutter, 44 minutter og 28 sekunder, 45 minutter, 32 sekunder og 53 minutter. Det giver dem en hastighed på 10,4 km i timen, 10,3 km i timen, 9 km i timen, 8,9 km i timen og 7,6 km i timen. Det vil sige, at deres gennemsnit var 9 km i timen. I længdespring klarede de den på henholdsvis 3,5 meter, 3,45 meter, 3,1 meter, 3 meter og 2,7 meter, og det giver dem et gennemsnit på 3,12 meter. Idrætsmæssigt er Kolding en rigtig rig by. Der er masser af muligheder, hvis du gerne vil ud og røre dig. På grund af Koldings placering giver det plads til vandsport med mere. Der er 131 idrætsklubber for børn i Kolding, hvor næsten alle sportsgrenene er repræsenteret. Lige fra fodbold og dans til jiu-jitsu og windsurfing. Kolding har hele 8 idrætsklubber for handicappede børn. Der er blandt andet en skytteforening, kørestolsdans, sejlsport og en rideklub. Hovedidrætsforeningen i Kolding er KIF, Kolding Idrætsforening. KIF består af en bestyrelse og 12 idrætsafdelinger. Foreningen er stiftet i 1895.
Kim Møller Larsen er en tidligere dansk bokser, opvokset i Kolding. Han blev født i 1960. Han har boet i næsten alle bydele i Kolding, og har i hans voksne liv boet i Vonsild siden 1985. Han boksede i alt 122 kampe, vandt de 83 og nåede at blive jysk mester 5 gange, 2 gange dansk mester og 2 gange sølv ved de nordiske mesterskaber. Han debuterede på drengelandsholdet i 1975 og boksede siden på det danske ungdomsjuniorhold og seniorlandshold. Siden forskellige jobs såsom slagteriarbejder, vicevært, chauffør i bus og taxi, sælger med mere, før han i 1986 starter på socialpædagoguddannelsen og dimitterer derfra i 1989. Sportsklubber for børn i Kolding: amerikansk fodbold, atletik, babysvømning, badminton, basketball, boksning, bordtennis, brydning, bueskydning, cricket, cykling, dans, fitness, floorball, fodbold, golf, gymnastik, håndbold, forskellige handicap-idrætsgrene, jiu-jitsu, judo, kano, kajak og roning, karate, kickboxing, klatring, orienteringsløb, ridning, sejlsport, skisport, skydning, squash, svømning, taekwondo, tennis, triathlon, vandpolo, volleyball og windsurfing. Og så er det tid til ruten. Den første strækning går fra Virum til Korsør, og den vil vi cykle. Den er 122 km. Og med vores gennemsnitshastighed på 17 km i timen vil det tage 7 timer og 12 minutter. Den næste strækning går fra Korsør til Nyborg, der vil vi svømme. Det vil tage 10 timer og 50 minutter med vores gennemsnitshastighed på 2 km i timen. Fra Nyborg til Odense vil vi kaste med gummistøvler, der er 33,3 km. Med vores gennemsnitskastelængde på 12,4 meter vil det tage os 2.683 kast. Den næste strækning går fra Odense til Middelfart. Den er på 48,3 km. Den vil løbe, det vil tage 5 timer og 22 minutter. Med vores gennemsnitshastighed på 8,9 km i timen. Det sidste stykke fra Middelfart til Kolding på 27,9 km vil vi hoppe. Med vores gennemsnitslængde på 3,12 meter vil det tage os 8.928 hop. Og det ender med, at det alt i alt vil tage 23 timer, 24 minutter, 2.683 gummistøvlekast og 8.928 hop at nå fra Virum til Kolding. For at finde distancen fra Sjælland til Fyn har vi brugt dette kort. Nede i venstre hjørne er der en målestok, der viser at 3 cm svarer til 5 km. Det giver en målestoksforhold på 3 til 500.000 eller 1 til 166.667. Kortet er ikke beregnet til at blive aflæst på den her måde, men det går da. For at finde distancen har vi først taget distancen i centimeter, 12,5 cm, delt det med 3 og ganget med 500.000. Det er et stort tal, som gerne skulle stå på skærmen. Så omregner vi det tal fra centimeter til kilometer ved at dele først med 100 og så med 1000, eller bare 100.000 på en gang. Det giver os en endelig distance på 21 km. Mindsteværdien hos piger og alle er 1,6 meter. Mindsteværdien hos drenge er 2,6 meter. Det vil sige, at den pige og person på årgangen sprang en hel meter kortere end den dreng, der sprang kortest. Størsteværdien hos drenge og alle er 4,9 meter. Størsteværdien hos piger er 3,4 meter. Det vil sige, at den bedste dreng og den dårligste dreng sprang længere end de tilsvarende piger. Medianen for piger er 2,7 meter, medianen for drenge er 3,6 og medianen for alle er 3 meter. Drengenes median ligger højere end pigernes. Hos drengene ligger størsteværdien meget højt over anden kvartil. Det vil sige, at de 25% bedste drenge har sprunget meget varieret distance, mens resten af drengenes distancer ikke har nær så stor variationsbredde.
Blandt pigerne er variationen størst mellem de 25% korteste spring. Variationen på de 25% korteste spring er næsten lige så stor som variationen på de resterende spring. En interessant ting er, at den dreng, der sprang kortest, sprang længere end 25% af pigerne.